Intet nyt at melde. Endnu en gang. Okay. Øjeblik. Det er sådan her. Det er mere end 15 måneder siden, at de tektoniske plader gik i opløsning. 14 af de 15 tektoniske plader skar sig ind i hinanden, rev sig i stykker og udryddede det meste af livet på planeten. Jeg har ikke hørt noget fra jer i flere dage. Begynder at blive vant til naturen herude. Kære. En ualmindelig varm formiddag ved stranden. Ungerne bygger sandslotte, min samboer læser en bog. Jeg tog mig selv i at bruge stadig mere tid på min familie i 1252, og stadig mindre på dig hjemme i Sapporo. Og jeg får pludselig den idé, at jeg vil svømme uden for de flydende balloner. Da jeg igen dukker op til havoverfladen, opdager jeg, at jeg ikke er kommet hjem. Jeg griber mig om håndledet og gnider. Stilhed.